I dag skal vi have sluttet DMX lamper til på dag. Det går da simpelthen bare sådan, at vi når det. Når I det? Vi når det, for det skal vi. Men vi er rigtig travlt. Vi er rigtig travlt over. Og alle gør, hvad de kan. Men problemet er jo, at der er rigtig mange, der er syge. Nej, de er syge overhovedet, men de hænder spille teater. Der er skuespil. Ja. It was at this moment Jackson knew he fucked up. Wind me up, put me down, stop me up and watch me go. I'll be running circles around you sooner than you know. Hvad skal vi filme nu?